præsenteres af Otse. Endnu en gang er det fornøjelse at byde velkommen til vores orakel for de lavere engelske fodboldrækker, nemlig Johnny Wolfman Møller, som skal prøve at kaste lidt stjerneglans over, over den femte bedste række i England. Stjerneglans, ved jeg ikke, men i hvert fald kaste nogle penge efter. Det har du gjort rigtig, rigtig mange gange før, og endnu en gang, så er det nogle gamle kendinge, jeg skal se, vi skal tale om. Det første opgør, det er Wrexham Macclesfield, og der skal vi ud på, at det opgør, det vinder Wrexham. Det skal vi, ja. Jeg har været inde på dem før, jeg synes, de spiller rigtig, rigtig flot. Det skal vi, ja. På det her. Flot start med. Det må man sige. Det skal vi. De spiller rigtig, rigtig godt. De ligger PC nummer 6, lige ude på playoff-zonen. To det point. Gør de, ja. De har to point op, men så en kamp i hånden. Det er et hold, som har vundet 7 ud af 11 hjemmekampe. Ej, jeg skal lige hylde noget lidt ud af det af. De har en forsvarsspiller ude, men de har så været ude at hente en forsvarsspiller og en gasspiller. Kan vi sætte navn? Nej, nej. Kører, det er sjovt. Okay. Godt så. Wrexham, de hvad? Wrexham var ude at hente en forsvarsspiller og en gasspiller for League 1 og League 2. De mødte det her Macclesfield-hold. Vi var inde på sidst hjemmehold, udehold. Hvordan det er i Conference League? Kom nu, vi kører. Macclesfield er et typisk hjemmehold. De henter 2/3 af alle deres point på hjemmebane. Og det har de også gjort i denne sæson. Vi kører, vi bliver ved. Det har de også gjort i denne sæson, hvor de hentede 23 ud af 35 point på hjemmebane. Okay. De har tabt 7 ud af 11 udekampe. Og så, jamen, jeg synes bare, det er to hold, der er i god form. Wrexham har vundet 4 træk, og Macclesfield har vundet 3 træk. Men jeg synes stadig, der er stor forskel på dem rent spillemæssigt. Wrexham er det bedre hold, det bedre spillende. Klart det hold, der vil spille mere om playoff, hvor Macclesfield vil lidt over midt i rækken. Så synes, og det lever de fint med? Jeg synes, det lever fint med. De har også solgt godt ud i sommer. Har præsteret godt, men altså, der er stadigvæk forskel på de her to hold, og det vil også kunne ses i løbet af sæsonen. Jeg tror også, det kommer til at ses her. Hvordan er det, Møller? Kan de her hold, altså julen nærmer sig med hastige skridt, skal de her hold, de her rækker, gennemgå det samme program som i Premier League? Det gør de, ja. Det gør de. Så der er lige så meget, der bliver afgjort af de her rækker, som vi jo ved, der traditionelt set er i Premier League? Præcis. Den eneste forskel er, at der mange gange tit bliver aflyst kampe, fordi banen selvfølgelig ikke er lige så god. Så der kan være et stort spring nogle gange i kampe. For eksempel Rangers i står, var på et tidspunkt, hvor de 8 kampe efter de andre. Men der bliver spillet lige så meget, så det er et sindssygt hårdt program. Og sjovt, du nævner Braintree. Vi talte om den før, fordi det er sådan, at vi planlægger rent faktisk et mindre arrangement den 18. december, hvis du har lyst til at komme og møde en masse af os fra Heavy Betting, blandt andet Johnny Møller, så er der faktisk en Braintree-kamp, som bliver sådan lidt et kult hold herinde, som vi overvejer, om vi skulle invitere ind og se til. Det kommer der meget mere om senere. Godt så, men bettet, det lyder altså på Wrexham, de vinder over Macclesfield, så spil et tal i den her kamp, den har du fundet til os. 1,90 hos Unibet, og hvor langt ned vil du spille den til? 1,80. Ned til 1,80. Det var det første af to bets. Det næste, det kommer lige her, ned under. Programmet præsenteres af Otse.